er godt og vel en 10 års tid, at vi har arbejdet sammen og omkring mange forskellige projekter. Og de har et godt renommé. Det har de. Det er der ikke nogen tvivl om. Troværdighed og ærlighed og tillid, det er noget, man ikke oparbejder super hurtigt. Det er noget, der kommer netop med et samspil af mange år, og det har vi netop gjort med Doc16. De er særlig gode til at finde frem til det, som kunden ønsker, og lytter sig frem til, at de kan gøre det, at deres indretninger symboliserer det, som kunden rigtig gerne vil have. Det er ikke så nemt, men det kan de i Doc16. Det er tillid, og at de faktisk også er ret troværdige i deres tilgang til slutkunderne. Doc16 er jo en samarbejdspartner, som vi sætter stor pris på. We'll